Ved Søren Møller Rode og Vasco Ask. Start 31, Giraldi Nytje holder klar på banen som næste rytter. Vasco Ask, det er en hængst efter Verdi, mor B. Sanera, morfar Clarimo og opdrettet her på stedet, Stutteri Ask AS. De klarede sig særdeles godt i går, de fik nemlig karakteren 8,4 og blev placeret på en delt tredjeplads.